Morten, eller Biver, som han kaldte sig, han sad på Samsø. Ja. Så blev han ringet op, og vi sagde til ham, kom du til Kalundborg, Morten, gode gamle jas. Kom og få afleveret din guitar. Og han var selvfølgelig glad, og han troede, den hellige grav var velforvaret. Og han kom til Kalundborg, hvor han fik sig lidt af en, hvor han skulle stå på lidt af en prøve, ja, kan man fordi roligt at sige. Vi blev enige om her på redaktionen, at helt så lidt skulle det ikke gå, Morten. Så lad os skrue tiden tilbage. Morten er taget fra Samsø til Kalundborg. Vi befinder os i Kalundborg på stationen søndag aften. Hej. Hej. Jeg lige får at vide, at jeg skulle lægge en besked til mig herinde. Ja. Det var nogen, jeg skulle mødes med her. Jeg ved ikke, om der ligger en besked til Morten Tipsmark. Jo, det gør det. Værsgo. Den der. Ja. Tak for det. Beskeden til Morten var en nøgle til boks 7339. Den skulle vise sig at blive starten på en lang nat for Morten, før gitaren endelig blev hans. I boksen fandt Morten et brev og en færgebillet. Passagerer Morten Tipsmark, kom ind til caféen på Jordsalundæk. På færgen fik vi vores fotograf Joachim til at udgive sig for at være vinder af konkurrencen og kalde sig Morten. Se nu, hvordan den rigtige vinder, Morten Tipsmark, reagerer på dette. Kan du give Morten gitaren, og så vil jeg stille på den? Skal jeg prøve den nu? Skal jeg prøve den nu? Det er... Hvad siger vinderne så på Samsø, tror du? De bliver glade, det tror jeg. Lige så glade som jeg i hvert fald. Det er helt sikkert. Så. Det er nok flottere end dem, man ser i fjernsynet næsten jo. Det kunne være, at vi lige har til kameraet, lige skal spørge, om vi kan... Jeg ved ikke. Nej, jeg står bare og hører, hvordan vennerne hvordan de reagerer på Samsø. Men kommer jeg så bare op bagefter og henter den, eller? Ja, ja. Vi kommer ned for fældet. Ja, okay. Tak. Ja. Er det flot, ikke? Jo, den er ret fed. Den skal lige se. Der er et eller andet, det er mig. Jeg skal lige finde det. Jeg tror, det er det der, og det der, og det der, og det der. Men hvad, det, hvad så? Hvad så her? Jeg tror, det er på tide at fortælle Morten, hvad det handler om. Fisk på dig. Tag i fisk, Morten. Her fortæller vi så Morten om den falske Morten. Men glæden bliver kort, for endnu en konkurrence, endnu en opgave lurer lige om hjørnet. Vi bildte nemlig Morten ind, at for at sikre sig det endelige ejerskab af gitaren, ja, så skulle han optræde udklædt som punkrocker på slap line til stor undren for publikum på en af Aarhus' varme caféer. Men ak, ny opgave, ny udklædning og nyt undrende publikum. Efter en hård dags nat, ja, så røber vi, at det hele bare var skæg og ballade. Gitaren har selvfølgelig hele tiden været Mortens. Og så står den på champagne og lettet glæde. Og 20 timer i træk var Morten vågen, og vi har endnu ikke hørt, om han er kommet godt hjem til Samsø, men det håber vi. Det går vi stærkt ud. Tillykke, Morten, og tak for de 20 timer. Det kunne være, at man her skulle fortælle, at heppekoret i baggrunden var TST79, som er rykket op i Danmarks serien. I hvad? I badminton. Nå, ikke klap. Dem fik vi til at underholde Morten, mens han spillede på gitaren. Og så havde Morten et udefinerbart mærke på halsen, som vi til sidst gik ud af ham. At det var Pernille, som havde bidt ham i halsen, påstod han. Morten, som for øvrigt i onsdags havde fødselsdag og blev 15 år. Og så tror jeg ikke, at Morten kan få mere på den kop. Det kan desværre ikke love. Hej, André.